Okay, i dag altså, vi skal spille Murder Mystery. Ja, vi skal spille Murder Mystery. Murder Mystery, ja. Vi skal vælge en bane her. Whee! Nu er det se. Vi spiller Murder Mystery, og det kommer til at være sjovt. Innocent. Ja. Så vi skal gå lidt rundt og samle nogle mønter. Ja. Det meste var det poop. Så jeg kan bare gå ud. Pis, man. Dun. Ah, man. Nå, men. Sådan var nogle mønter. Ja. Vi er ikke så meget andet der. Jo, vi kan flygte fra en morder. Jo. Oh yeah. Der er en, der døde, ja. Oh yeah. Der er en, der døde. Sådan. Yes. Nå, men. Nu går vi udenfor, og der er altid en morder. Nå. Du får ikke lov til. Du får ikke lov til at morde mig. Hvis du overhovedet er morderen. Du får ikke lov til at morde mig. Så skal du pisse, mand. Jeg stands i busken. Ja. Nå, men... Morderen vandt. Pis. Nå, men... de gode sider her. Nå, men... Så vil vi være morder den her gang. Som jeg spiller lobby kun med piger. Det var et tilfælde. Det er et meget stort tilfælde. Yes! Murder! Yep. This murder. I can't say it, but this murder. Os. Kan det ikke, men jeg er sheriff. Du ved, hvad det her spil går ud på. Yes. Er der nogen her? Yes.
Just taking the gun. For mig. But I'm smart. Gorgeous plan. Here we come. Come on. No. Oh no. Yes. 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 Hey. Yeah, baby. Yeah. Første gang jeg får et vin, som en murderer. Faktisk første gang jeg får et win, som en murderer. Innocent. Sorry. Vi spiller. Undskyld, der ikke var noget lyd på Plants vs. Zombies videoen. Det kan jeg godt sige undskyld med. Det var min skyld. Pas. Løb og skyd hende for fanden. Du er en hende, hun er en hende. Det må ikke være så svært. Okay, ja. Det er fandme slut, mand. Jeg gider ikke. Nu kommer der ikke noget ud på grund af så klippenord. Pis. Idiotisk pis, mand. Lad os se. Muligheder. Get 3 dog this time. Nå, man. Bliver jeg murderer, sheriff eller innocent? Bliver innocent. Nå, men. Så hun kunne dø, fordi hun skulle få... Jeg skulle få min fucking her. Ja. That was cringe. Peace. Baby. No. Jeg er komplet så.
mix. Wow. Hold fucking op, mand. Det var godt nok meget. Det bliver lige den sidste basun. Ja. Nå. Better not shoot me, you fucking idiot. Okay, det mener jeg ikke. Men han har bare ikke at skyde mig. For jeg kan vinde den hunde. Murder mystery. En dag bliver jeg jo rig og berømt. Okay, nej. Jeg bliver sikkert ikke rig og berømt på grund af... Se. Jeg skal bare ikke godt lide at lave content. Jeg glemmer det meget tit. Men det er ikke min skyld. Jo, det er min skyld. Men jeg glemmer det meget tit. Men jeg elsker stadig at lave content. Og faktisk så har jeg også overvejet at slutte min kanal. Men nu har jeg fundet ud af, at det gider jeg ikke. Jeg elsker min kanal. Jeg elsker at lave content. Bare fordi jeg troede, jeg blev sur over, at jeg glemmer det meget tit. Så jeg overvejede faktisk at slutte. Men det ved jeg ikke. Men jeg opdagede, man får aldrig succes i starten. Nå, nu skal vi videre med murder. Det var så pisse. Okay, den er vi så sluttet nu. Please like og subscribe. Og skriv til mere Murder Mystery. Så skriv ned i kommentarfeltet. Bye bye.